leverer jeg klar. Forstand er godt. Det retsatsfører for en casino mix, domino, matador mix, guldbamser, stjerne mix, mandorado, sidst sammen med skipper mix. Guldbamser angriber stærkt. Der er 100 meter tilbage, men nu kommer skipperdrengen. Gå forbi Eldorado Casino og Domino. De nærmer sig målet, kan piraterne holde. Nej, skipperdrengen trækker hele feltet med op. Et fantastisk opløb. Det er umuligt at afgøre, hvem der er bedst. Bare det har jeg på. Og hvad siger Wolfoto? Den er god.